Hallo, det er mig, Henrik Birk Martinussen. I weekenden, så kom vores kokosnød op fra forårsbyer af. Vi er grønne finder. Jeg har også fået en ny plantepind, en mangopind derovre. Jeg glæder mig til Harry Potter-byen start. I Frankton. Det ligner meget af Harry Potter. Det der vindue og hesten. Det ligger over ved tæt ved London. England. Jeg fik bare ikke nogen Splatoon-kasset, fordi man skulle købe selve spillene med, som tænker, jeg ikke kunne blive ud af. Men de andre Splatoon-kassetter, de var faktisk udsolgt. Det var faktisk meget ærgerligt. Også på det der Arne med karamelkræk og jordbær og hindbærsmag. Det smager mest af hindbær. Og så har jeg sparet med det der kakaosmag. Ja. Det er noget grænt. Det var også med kokosnød og chokolade samtidig. Det var rigtig så fint. Nej, Mathias. Ja. Der er altid barbord. Jeg er en baner. Det er rigtigt. Absent. På sig har jeg kan du da. Det er rigtigt. Du skal bare sige med fisk. Jeg vil vise hard. Den der lige var der.